det at være en del af førsteholdstruppen i OB, når man kommer fra en by som Mod, det er jo kæmpestort. Og det er ikke noget, jeg siger for at sige det. Det er noget, jeg siger, fordi at man som ung har været flere gange på stadion for at støtte de stribet. Og man har jo stået nede bag målet og bedt om autograf, og nu står man lige pludselig selv og er en af dem, som er med til at få de 3 point i weekenden. Jamen, H.C. er jo frygtløs, og han er jo en bullerbas, og det har han formået at kanalisere ud i sit målmandsspil, hvor han er meget aggressiv, og særligt i 1-mod-1, og han er en utrolig stærk og fylder rigtig meget. Da H.C. kom op, der var han måske lidt en forvirret ung mand, både på og uden for banen, og der har han i hvert fald lagt på, og han er blevet uden for banen, blevet mere moden og tager nogle bedre beslutninger, og det gør han i den grad også inde på banen. Det målmandsteam, vi har i OB, det er helt unikt. Vi har en vinderkultur uden lige. Alle gør, hvad de kan for at få lov til ligesom at blive den bedste udgave af sig selv hele tiden og hver dag. Vi træner maksimalt, og vi træner nogle gange flere timer om dagen for at blive bedre. Og det synes jeg bare er helt, helt fantastisk, den måde, vi som gruppe har formået at skabe en så fed træningskultur. Imellem os 4. Jamen, han har en rolle, ligesom de 2 andre, hvor man skal bringe noget til fællesskabet. Vi er en gruppe, de 3 målmænd og mig, som hver dag skal give noget til gruppen og blive stærkere. Og der er H.C., han er gået fra at være ung målmand, som måske var defineret klar til nummer 3, til at have taget kampen op. Og jamen, senest var han jo på banen mod Horsens, og det betyder jo, at der var han nummer 2 efter Olivers sygdom, så han er jo i hvert fald rykket sig op i hierarkiet for nu. Det er vigtigt at sige, at det er selvfølgelig dynamisk, og det ændrer sig hele tiden, og det er det, der sker på banen, der afgør det. Jamen, det lige pludselig at skulle stå imellem stængerne dernede, det var jo totalt fedt. Den opbakning, jeg fik af spillerne omkring mig og træner, det var helt fantastisk, og de hjalp mig virkelig til at i hvert fald forsøge at være den bedste udgave af mig selv og hjælpe holdet så godt som muligt. Jeg mener, det er Luka Prip, som hætter på stolpen, og bolden ryger lige ud midt i feltet. Og der gør jeg alt, hvad jeg kan for ligesom at blokere det første skud. Men det ender med, at jeg får en rigtig slem stempling på min albu og på min arm. Beslutningen om at lade sig udskifte, den var i bund og grund var den ikke svær, fordi at det gjorde simpelthen så ondt, at jeg følte ikke, at jeg kunne give alt, hvad jeg havde, fordi jeg havde så mange smerter. Så hvis jeg kigger tilbage på Horsenskampen den dag i dag, så var det en rigtig fed oplevelse, men også et hårdt slag, fordi det gør ondt at endelig få chancen, og så blev skudt ned af en skade. Det var ikke sjovt. Det er mig og Olli, vi til sammen udgør 2/3 af målmandsteamet i OB, det synes jeg, det er sindssygt fedt. Det er stærkt. Mig og Olli har kendt hinanden i mange år efterhånden, og vi er sindssygt gode kammerater uden for banen. Og det synes jeg også, at man kan se på den måde, vi altid hænger sammen i målmandsgruppen, både Mande, Olli og jeg. For mig, der er Olli jo en, selvom det måske ikke er så fedt, så er det jo en, at jeg kigger op til. Og det gør jeg jo, fordi han er sindssygt dygtig, og så også fordi han er en god kammerat. Selvom han lå syg med opkast, så skrev han til mig, at jeg bare skulle huske at være mig selv og held og lykke. Og det er sådan noget, jeg sætter sindssygt stor pris på. Jamen, han kan drive det rigtig langt, og jeg synes allerede, at de step, han har taget nu, beviser, at han har evnen til at lægge på. Og umiddelbart kan jeg ikke se noget limit for ham. Det er klart, at jeg synes, at det første step, han skal tage her, det er at blive førstemålmand i OB, og så hvis man først er førstemålmand i OB, så er der vel ikke nogen grænser for, hvor langt man kan nå. Mine ambitioner med fodbold, det er helt klart lige nu at blive førstemålmand i OB. Vi må se, hvad tiden den bringer, men lige nu arbejder jeg kun for én ting, og det er at få førsteholdstitlen i OB.